Og nu hvis der er nogen, der tænker på, smed jeg nu det hele ud af de der skuffer og det der fis der? Selvfølgelig gør jeg ikke det. Jeg har gemt lidt, men det er det med mod. I dag så kan jeg starte filmen med at sige det samme, som en af mine arbejdskollegaer sagde, mens vi var i bad. Så nu kom vi endelig til det, vi har ventet over i en hel uge. Det er måske ret nok. Og sådan har jeg den også fredag. Det er den fineste dag på hele ugen. Eller i hele ugen, eller hvad det nu er, det hedder. Hey, hep! Gammel vandlås! Ja. Det var den, der sad vores gammel vask ind i køkkenet. Og den gemmer jeg. Selvfølgelig gør jeg det. Fordi at herhenne i den anden ende af værkstedet, eller sådan cirka på midten, der har jeg nemlig en bordplade til at stå her. Med en vask sådan cirka i midten. Og der passer den der vandlås på den der fætter, der sidder lige dernede. Og så er der måske igen nogen, der tænker, hvorfor går du gennem på sådan en skram? For den der bordplade, den der vask, var med det der brugte køkken der, som jeg købte. Og på et eller andet tidspunkt, så skal jeg bruge den der bordplade med den der vask deri. Og når jeg skal til at gøre det på et eller andet tidspunkt, så laver jeg en film over det. Yep. Der er snart ved at være mange, som er lidt meget skuffet over, at jeg ikke viser noget af det der køkkenprojekt. Men det har jeg snakket om så mange gange før. Hvorfor ikke gøre det? Fordi jeg på et tidspunkt, når jeg skal til at lave vores baggang, så laver jeg måske sådan en hel serie over, hvordan jeg gør det. Eller i hvert fald måske det meste af det. Ja. Nu hvis der er nogen, der tænker på, hvad delen skal du lige lave i dag? En af tingene, som jeg skal lave i aften, det er så derfor, at den her hue på her, fordi at i aften så er jeg på Farming Simulator, jeps, klokken 20. Og i dag så er der en chance for, at min storebror kommer med. Og nu hvis ellers der kommer nok med på den der multiplayer der, så er der lagt op til, at vi skal lave majssnitning, som noget så skal afleveres, så den der biogasanlæg er. Yeah. Så det kunne være rigtig sjovt, hvis der kom nogle stykker med. Hvad skal jeg så ellers lave der? Jo, jeg skal have ryddet op i den ballade her. Have pillet de der greb af de der skuffer der. Og så have den der smadret i små stykker måske. Og så have det ud over trailer, så man kan komme over genbrugsplads med det i morgen. Ja, så er man jo enten noget, der ligger ud over den der trailer. Og så i morgen også, eller på søndag, måske de kommer lige an på, hvad vejr det bliver, så skal jeg måske ud og hente noget træ, ja. Og nu her lige om lidt, så skal jeg måske også lige prøve at se, om jeg kan lige sådan rydde lidt op herude. Og så når jeg så er færdig med det, så skal jeg indenfor i køkkenet rydde med nogle små ting, fordi at, der skal lejes lidt med noget maling, og der skal lejes lidt med noget silikone og noget andet. Og i morgen, så skal jeg så har gjort det, som jeg ikke fik gjort det sidste weekend, nemlig at jeg skal se, om jeg kan få proppet vores opvaskemaskine ind på plads. Så derfor så skal jeg både lege VVS, mand, og så skal jeg måske også lige have fat i gnistende strøm, ja, yeah. Og måske også noget andet, ja. Og det betyder så, at jeg måske har sådan lige lidt travlt i den her weekend igen, ja. Nu står man jo så lige og tænker en gang igen, ikke? Med sådan noget her. Nu hvis man lige på et eller andet tidspunkt får fat i et gammelt møbel eller sådan noget, hvor der så sidder sådan noget plade deri, som måske er gået i stykker. Og mange gange så har sådan noget sådan næsten samme farve. Så ville det jo være smart at gemme noget af det her. Jeg synes, det er svært nogle gange. I dag så var der en, der skrev til mig på Facebook. Hvordan går det lige med min lysestage? Den er da færdig, ja. Så den skal jeg have afløbet på tirsdag. Og i dag så fik jeg mig også langt om længe taget mig sammen til at skrive til nogen inde på Facebook. Nogle af dem, som har nogle ting, som jeg gerne vil få. Og i dag så fandt jeg så ud af, hvad det er for en ting, at Jens Ole han har, jeg gerne vil få. Og nu hvis du ser den her film, Jens Ole, fordi nu har jeg ikke lige skrevet tilbage til det endnu. Den der, den vil jeg meget gerne have, fordi den kan jeg helt sikkert få noget rigtig skæg ud af. Yep. For Jens Ole, han skrev til mig, det var noget, man kan bruge både indenfor og udenfor. Og det passer faktisk også. Ja. Og nu hvis der er nogen, der tænker på, smed jeg nu det hele ud af de der skuffer og det der fis der? Selvfølgelig gør jeg ikke det. Jeg har gemt lidt. Men det er det med mod.
jeg gemte det der. De der greb, og så 12 skruer, som er faktisk helt nye. Dem vidste jeg nemlig, de sad i, for dem har jeg nemlig selv sat i. Ja. Og nu skal jeg lige have fundet mig et lille bitte stykke glasul, og et lille bitte stykke af den der krydsfinerplade skal jeg have savet af. Og så skal jeg have fundet mig en pensel og noget maling, og så må jeg vist hellere dribble indenfor i køkkenet og så lave lidt mere, fordi at en gang imellem så er der en, der kigger ud af køkkenvinduet og synes måske, der sker for lidt. Men nu håber jeg, at der er nogen af os, der måske snakkes ved på Farming Simulator i aften. Så det er jo det.